du har gjort i dag? Jamen, vi er jo i gang med den tredje stilling. Og den tredje stilling, det er, at jeg har sat den på den der lille matrix der. Ja. Ved hjælp af nogle klikprofiler. Simpelthen klikket på selve tagreglingen. Dem snupper jeg lige her. Ja. Dem kender vi jo lidt fra i går, for dem brugte jeg også i den forbindelse i går. Ja. Klikker dem direkte på tagreglingen, så er der en skin at køre den på. Det vil sige, at man kan købe til Vesterhavet og tage sin Shadow med og sidde og nyde der. Du har sat bord og stole og glas og det hele frem. Jeg må sige, at der er nogle stykker, der er duperet i dag. Ikke? Ja. Og det eneste, jeg har brugt som ekstraudstyr, klikprofiler og to verandastænger. Verandastangen omtalte jeg også i går. Ja. De kan bruges til mangt og meget. Du har ikke kun brugt det, du har også sat to glas frem, jo. Jamen det har jeg. Skal vi ikke lige sætte os ned på en stol her, Per? Det kunne være, jeg havde med at fortælle. Nu er det jo ikke, fordi vi er fyreaften nu, men vi kan da godt lige sætte os lidt ned. Du skal bare gå ud fra, at vi bliver trukket i hyre for den tid, vi sidder her og hygger os, jo. Ja, det vil jeg godt, jo. Men jeg er også klar over, når vi lige har færdigt med at snakke her, så er du jo stadigvæk på arbejde. Men det er jeg ikke, jo. Og så må jeg godt drikke rødvin, jo.